Goddag, det er TV Tavernøje, og vi har vores daglige nyhedsudsendelse. Vi skal lige have følgemusikken med. Så vi håber, at vi kan overdøve den der lidt voldsomme indledningsmusik, men det skal nok gå, for vi har nogle meget spændende gæster på besøg i dag. Først må jeg lige have mit officielle studietøj på. Sådan, ja. Så er jeg vist dækket ind. Skal vi slutte denne? Ja, vi slutter. Kommer der mere? Det kører som skal. Ja, jeg er jo glad for, at vi her på TV Tavernøje har fået den berømte politiske kommentator, professor, doktor, fil og polit og skjent, Lorenz von Brølesen i studiet, og han vil komme med sine meget berømte analyser af dagens situation, politiske situation, verdenssituationen. Og her, velkommen til Dr. Brølesen. Ja, velkommen til studiet her i Tavernøje. Vi er glade for, at I havde tid til at komme og besøge os og give deres syn på dagens situation i verdens, rundt om i verden. Jeg vil lige gøre opmærksom på, at Dr. Brølesen er en lille smule tunghør, så han er lidt længere om at svare, men det må vi tage med, når han er så berømt, som han nu er kommet herned i studiet. Så vi håber, at han er klar til at svare på spørgsmålene. Tak for det. Nu vil jeg spørge først, hvad mener de om USA's politik, efter Trump er blevet præsident? Hvad mener de om har hørt de mit spørgsmål? Tak for det. Hvad så med EU's fremtid, efter England har meldt sig ud? Hvad synes de om det? Ja, det var jo meget dybdesindigt. Nu vil jeg lige spørge om noget om noget andet, nemlig Frankrig og det kommende valg. Hvad mener de om Le Pen, som ser ud til at vinde? Hvad mener de om Le Pen, som ser ud til at vinde? Ja, det er jo selvfølgelig. Det er selvfølgelig deres mening, men hvordan forholder du til de seneste begivenheder i Tyrkiet? I Tyrkiet? Hvad? I Tyrkiet? Hva? Nå, for satan. Der er kommet skatkastet her. Vi skal lige slå. Nej. Kom lidt musik ind i, ja. Men de mener nok ikke noget om Tyrkiet, det kan jeg godt forstå. Men hvad med de blodige terrorangreb i Sverige, i Frankrig, i England, Tyskland og andre steder over hele verden? Hvad siger de til det? Og hvad med sultkatastroferne i Somalia og nærliggende lande? Hvad siger de til dem? Er det ikke forfærdeligt at tænke sig,
alle disse stakkels mennesker, som hvad siger jeg? Au, satan. Jeg skulle godt forstå det. Ja. Jeg vil ikke have hylde, vel? Nå, undskyld. Ja, så jeg ved ikke rigtigt, om vi kan fortsætte med deres udtalelser. Jeg tror, at det bliver lidt vanskeligt efterhånden. Men vi kan da lige spille en lille afslutningsmusik for lytterne og seerne, og håbe, at de kommer godt videre i deres turné. Jamen, vi siger tak til Dr. Brølesen, og så har vi en lille overraskelse, en lille positiv overraskelse, synes vi selv, som kommer her om et øjeblik. Ja, det er simpelthen min gode gamle ven, som kommer fra, ja, det, han er jo blevet indvandrer nu, faktisk, fået dansk statsborgerskab, og ham vil vi meget gerne have en udtalelse fra, for han er en af de glade indvandrere. Han kommer fra Borneos jungle, dampende hede jungle. Og han vil gerne tale lidt til jer lyttere om det danske iskolde forårsvejr. Jeg synes, det er dejligt, siger han. Ja, jeg kan ikke rigtig forstå det, men jeg har fattet det. Han synes, det er dejligt, dejligt, dejligt koldt. Og han nyder det, siger han. Tak for det, Danmark. Tak, tak. Tak for det. Tak, mange tak, Danmark. Ja, det var så nyhedsårsudsendelsen, og vi slutter med noget så dejligt som Beethoven, forhåbentlig. Det kommer vist nok nu, hvis jeg er meget heldig. Nej, det var det ikke. Det var Frère Jacques, ja, men det må vi finder nok ud af det. Nu skal vi se. Det var ikke Beethoven. Åh, nu går det for hurtigt. Nej. Hør nu her. Altså, vi skulle have Beethoven, ikke? Det var Beethoven. Det var ikke Frère Jacques. Du er sgu da også irriterende, den der teknik. Den er ikke til at holde ud. Nå, den er rigtig. Ja, nu er den der. Nej, det er sgu ikke den. Fanden, nej, kom nu. Altså, nej, heller ikke. Hvad fanden er det for noget? Undskyld, det er japaner, men det er lidt svært. Ja, det er lidt svært. Vi finder ud af det, jamen. Så må vi hellere takke af. Tak for i dag. Tak. Vi ses en anden gang.